Ja, velkommen til endnu 2 tegninger. Jeg har tegnet med Procreate på iPad Pro med Apple Pencil. Og jeg arbejder sådan meget med skygger og næsten monokromt. Jeg prøver forskellige teknikker, både med blyant og kul og hvad der nu er at vælge imellem. Og man kan sige, at jeg arbejder med lys og skygge, som det fremgår. Det er sådan lidt en abstraktion, og det er så et andet billede, jeg har tegnet med samme program. Og det er jo sådan en slags abstraktion sammen med noget figurativt. Men jeg prøver forskellige muligheder af og ser, hvad programmet kan. Indtil videre synes jeg, det er rigtig godt at arbejde med. Så tak fordi du kiggede med.